min halvsøster. Du er familie, Sofia. Jeg passer på min familie. Det er sjovt, du kalder det her en familie. Jeg har for mange kærestefolk. De har i hvert fald haft en affære. Jeg elsker Kirsten. Det her, det stemplet for 18 år siden. Jeg tror, det er min far. Du synes ikke, jeg har ret til at vide noget om min far? Sofia, du skal ikke ud derude noget dumt. Pak din ting, Olivia. Eller leger. Du snakker, som om vi er spejder eller sådan noget pis. Nå, hvad foretager sådan to unge piger sig så i en grisehytte? Har vi gjort noget lovligt? Nej, men det er måske det mærkeligt sted at campere. Jeg lukker øjnene. Jeg mærker dig. Jeg har ikke skrevet noget digt, og jeg er ikke din far. Vi skal lade mig være i fred. Rådhuspladsen, og det bliver 4.000 kroner. Ej, hold nu op med det der pjat. Ja, det bliver 1.000 kroner for at tromme en pistol igen.